Så er det igen blevet tid til dette måneds københavnerbesøg. Godmorgen, Erling. Nej, det er okay. Jeg har været i gang med at morgentræne, og det er så derfor, at der kun står to kopper på dette bord. Så nu skal vi i gang med morgenmaden, eller nu skal jeg også i gang med morgenmaden. Går det godt med æggene, Erling? Nå, okay. Det kommer, Erling. Så er Erling og jeg på vej ud af døren efter morgenmad og morgentræning i mit tilfælde. I dit tilfælde, ja. Simpelthen. Ja, du var stadig ved at vågne lidt, da jeg stod op. Ja, det er det, men... Simpelthen. Godt, kom. Nå, men vi skal simpelthen have endnu mere motion. Den her gang skal du også med, Erling. Ja. Vi skal simpelthen bare ud og gå en god lang tur af Nørrebrogade, og hvis der kommer noget usædvanligt på turen, så tager vi nok et par billeder. Så var Erling og jeg kommet ud på en af vores længste gåture nogensinde. En af de første billeder, vi tog, det var et lille område ude af Nørrebrogade, hvor de er i gang med at bygge noget nyt. Jeg husker desværre ikke lige hvad, men det kan jeg heldigvis få en reminder om af Erling på et tidspunkt. Og så tog vi nogle billeder på vejen, som jeg synes, der var meget interessant at få delt, og vi fik også lige taget et par billeder af mig, da vi var, og et par billeder af Erling, da vi var nået hen til lidt før Bellahøj faktisk. Og så fandt vi et lille parkområde lidt efter det, som jeg synes, der var så pænt, og vi gik ikke, nåede ikke at komme derind, men det kan være, at I kan hjælpe mig med at opklare, hvad det område hedder. Det var lige i starten af Frederikssundsgade. Og det her billede, det er lidt sjovt, fordi dengang jeg var på ferie for snart et par år tilbage efterhånden med min søde kæreste, der var der sådan nogle her viser med grader hen omkring apotekerne, hvor de var trekløverformet. Og så synes jeg bare, det var meget sjovt, at de der kors og farven mindede mig lidt om det. Og så er vi nået hen til det, som Erling kalder for anlægget. Der stoppede vi lige et kort stund og beundrede vandet lidt. Her der er vi næsten ved slutningen af turen. Der er vi nået hele vejen til starten af Herlev, lige ved grænsen ved Gladsaxe også. Og jeg synes bare, det var så flot, den måde, de havde sat blomsterne på, så det måtte jeg altså lige fotografere. Så er vi nået ud til et storcenter, der ligger ude i Herlev, der hedder Bæk. Og der ligger en masse små, søde, hyggelige butikker, man desværre ikke kan komme ind i endnu. Og så fik vi lige et sidste billede med af mig, som var rigtig glad for, at nu havde vi gået de 10 første kilometer af turen. Og lidt træt, må jeg da indrømme, at jeg var. Så langt kommer man simpelthen, hvis man går 10 kilometer fra der, hvor Erling bor. Så er det blevet madtid. Jeg er lige blevet færdig ude i køkkenet. Goddag, Erling. Hej. Hej, hej. Og jeg har lavet dejlige mørbrød i skiver med ris, grøntsager og en stor omgang champignonsauce med vores yndlings Faxe Kondi. 50'er udgaven. Ja, de har jo lup i æren i år. Ja. Simpelthen. Du må have god appetit, når du når dig til, Erling. Jo, tak skal du have, skat. Jo, tak. Ja, så er tingene lidt anderledes, som end de plejer. Det er torsdag morgen her, og Erling han har taget til lægen. Vi har lige fået... Og der kom Erling ind ad døren. Åh, hvor du gav mig et chok. Jeg skulle lige til at filme, da du havde været afsted, Erling. Goddag. Nå ja, så kommer vi til det, jeg skulle til at fortælle om. Sikkert chok, jeg fik. Jamen, jeg har simpelthen taget næsten hele opvasken og sat det af det, jeg kunne på plads. Og der blev en lille karklud til års, eller undskyld, et lille viskestykke til års. Og nu skal jeg lige komme over for chokket.
Ja, så er det blevet det sidste dag i denne omgang. I denne omgang, ja. I dette Københavner-besøg. Ja, tusind tak for den lange tur. Jo, tak Erling. Det har været hyggeligt. Og så været ude og gå 20 km, som ja. Vi nåede i går. Vi nåede helt ud til Herlev. Yep. Og ja, simpelthen. Og vi nåede det også at besøge min farfar Henrik. Ikke i går, men i forgårs. Ja, vi startede i Rødovre til farfar. Ja, ja. Og det dokumenterede vi så ikke, men det er så en anden snak. Men så vil vi afslutte for den her gang, og så er der kun tilbage at sige, hej derude, og pas godt på os selv og hinanden derude.